Velkommen. I dag dykker vi ned i et af de mest forvirrende og smertefulde aspekter af menneskelige relationer, grænsen mellem omsorg og kontrol. Mange mennesker, der befinder sig i et forhold med en narcissistisk person, stiller sig selv det samme spørgsmål igen og igen. Passer de på mig, eller er der noget helt andet på spil? Svaret er sjældent enkelt, for et af de stærkeste kendetegn ved narcissistiske relationer er netop kontrol. Kontrol over næsten alt, fortællingen om jeres liv, hvad du laver, hvad du har på, hvem du ser, og ikke mindst, økonomien. Mennesker i disse forhold føler sig ikke kun psykologisk indespærret. De kan også føle sig meget praktisk begrænsede. Og som med alt, der har med narcissisme at gøre, findes der et spektrum. Det går fra det milde til det helt ekstreme. I den milde ende kan kontrollen vise sig som små, stikkende kommentarer. Skal du virkelig have den bluse på? Vil du virkelig være venner med hende? Den restaurant? Virkelig? Måske bliver det sagt i forbifarten, uden et direkte krav om, at du skal ændre noget. Men det er en konstant strøm af uopfordrede råd og meninger. Over tid opdager du måske, at du bare giver efter for at undgå konflikter og få hverdagen til at glide. Eller endnu værre, du begynder at tvivle på din egen dømmekraft. I den mere alvorlige ende kræver det konstante check-ins. Din partner vil vide, hvor du er, hele tiden. De kan have en besættelse af at styre familiens økonomi ned til mindste detalje. I de mest ekstreme tilfælde taler vi om tvangsmæssig kontrol, hvor næsten al din selvstændighed er forsvundet. Alt fra hvornår du kommer og går, til hvem der må komme i jeres hjem, din mulighed for at have et job, og selv adgangen til penge, er fuldstændig kontrolleret. På dette ekstreme niveau er det måske mere tydeligt for offeret, at noget er helt galt. Men man skal ikke tage fejl. For folk udefra er billedet ofte et helt andet. De ser måske et smukt, velholdt hjem og en tilsyneladende perfekt livsstil. Mange danskere kender billedet af det perfekte hjem, hvor alt er pænt og ordentligt. Men få forstår, at dette hjem kan være et fængsel. Få forstår den underliggende regel om, at alt skal godkendes af den ene participium. Er derfor udmattende og skræmmende at sige imod. Det, der ligner økonomisk overflod, betyder i virkeligheden, at du skal bede om lov for at købe økologiske bananer, der koster 2 kroner mere, fordi hver en øre bliver overvåget. Og det er her, det bliver rigtig forvirrende. Hvornår er det kontrol, og hvornår er det oprigtig bekymring? Hvornår er det omsorg? Nogle vil måske sige, jamen, da jeg var syg, var det ham, der målte min medicin, sørgede for, at jeg ikke forlod huset for tidligt og holdt styr på alle mine lægeaftaler. Han blev endda vred på mig, hvis jeg ikke fik nok søvn. Det er da omsorg, er det ikke? Problemet er, at denne omsorg ofte sker side om side med en total mangel på empati, en følelse af at have ret til alt, og en grandios selvopfattelse. Den samme person, der giver dig medicin, kan samtidig sige ting som, jeg ved, hvordan man gør det her bedre end dig. Du skal spise nu. Du skal lytte til mig. Du aner jo ikke, hvordan du skal passe på dig selv. Det er derfor, du er i den her situation. Så ja, du får måske serveret havregrød på sengen, men den bliver serveret med en sidevogn af fornærmelser, nedgøring og afvisning. Når du så begynder at få det bedre og er klar til at gøre tingene selv, for du at vide, nej, du ved ikke, hvad du laver. Læg dig tilbage i sengen. Langsomt begynder du at ignorere din egen krops signaler og dine egne følelser, til fordel for deres rigide regler. Dette mønster viser sig i mange andre situationer. Personen, der tilbyder at hjælpe med dit bryllup, men som så insisterer på en bestemt farvepalet eller specifikke blomster og fortæller dig, at du ikke har forstand på den slags. Jeg er designeksperten, så hold bare mund. Eller personen, der hjælper dig med at flytte, men totalt ignorerer dine ønsker om, hvor kasserne skal placeres. Forestil dig, at du i et land som Danmark, hvor vi værdsætter ligestilling,
ønsker at få et bedre overblik over familiens økonomi. Ikke for at kontrollere, men for at være en ansvarlig og ligeværdig partner. Du får måske svaret, jeg er et finansgeni. Jeg har styr på pengene. Du ville alligevel ikke forstå det. Bliv du bare i din egen bane, skat. Jeg har styr på det her. Måske er du vokset op på denne måde. Med en forælder, der blandede sig i alt. En forælder, hvor du lærte, at hvis du ikke fulgte de ultrastrikse regler, ville de blive vrede, rasende eller trække sig følelsesmæssigt tilbage. Så du gav bare efter for deres kontrol over alt, dine fritidsinteresser, dit studievalg, dit sommerjob, dit tøj, din mad, dine venner. Børn, der vokser op sådan, føler sig ofte inkompetente som voksne, fordi forældren har overtaget alt. Og tro mig, kontrollen stopper ikke, bare fordi barnet bliver voksent. Disse forældre, der udadtil kan fremstå som de mest hengivne og investerede forældre i verden, vil fortsætte med at kontrollere dig langt ind i dit voksenliv. Hvis du forsøger at sige fra over for den kontrollerende forælder, bliver du kaldt utaknemmelig og egoistisk. Er du ikke heldig at have en forælder, der bekymrer sig så meget om alle detaljer? Du vil opleve præcis den samme reaktion fra en narcissistisk partner. Jeg tager mig af alt. Jeg gør dit liv så let. Jeg kan ikke tro, at du kritiserer mig for det her. Hvor er du utaknemmelig? Eller, jeg lægger i det mindste mærke til dig. Jeg bekymrer mig i det mindste. Så hvordan skelner vi? Hvornår er det omsorg, og hvornår er det giftig kontrol? Ægte omsorg kommer aldrig med foragtelig. Hvis nogen gør noget for dig, men samtidig siger, jeg gør det her for dig, fordi du ikke selv kan finde ud af det, eller jeg gør det her, fordi du er for dum eller inkompetent, så er det ikke omsorg. Det er giftig kontrol. Hvis deres hjælp ikke efterlader plads til din egen mening, hvis det absolut skal være lyserøde roser, og dit ønske om røde roser er fuldstændig forkert, så er det giftig kontrol. Hvis det føles som et diktat, der kræver, at du ignorerer, hvad der føles rigtigt for dig fysisk, følelsesmæssigt eller etisk, så er det giftig kontrol. Nøglen er at forstå, at når nogen bringer dig morgenmad på sengen hver dag, men samtidig fortæller dig, at du er uduelig og rodet, og at du ville spise usundt, hvis ikke de gjorde det for dig, så er det ikke omsorg. Det er ydmygelse. Når en forælder siger, at du skal spille violin, og ingen andre interesser er acceptable, og at du skal være taknemmelig, ellers er du egoistisk og dum, så er det ikke forældreomsorg. Det er undertrykkelse. Før vi runder af, en lille tanke. Hvis denne fortælling vækker genklang hos dig, eller får dig til at tænke på nogen, du kender, så overvej at dele denne viden. Ved at oplyse og tale om disse mønstre, kan vi hjælpe hinanden med at bryde fri. Et enkelt like eller en deling kan være det første skridt til at give en anden styrken tilbage. Lad os sammen sprede indsigt og håb. Den giftige kontrol er en blanding af gaslighting, grænseoverskridende adfærd og foragtelig. Og fordi narcissistiske personer er mestre i at spille skuespil, kan de få deres kontrol til at ligne den største omsorg, generøsitet og kærlighed. Men i sidste ende er det et magtspil. Og mennesker fanget i det bliver forvirrede og begynder at tro, at de selv er problemet, at de er utaknemmelige. Husk på dette, ægte omsorg er aldrig ment til at undertrykke. Når nogen gør noget for dig, og du føler dig inkompetent, lille og i konstant gæld, så er det giftig kontrol. Uanset hvor meget de prøver at fremstille det som om, de er din personlige skytsengel. Problemet er ikke dig. Kontrol er aldrig sundt. Så vær forsigtig, når du forveksler kontrol med omsorg. Ægte omsorg bygger dig op. Den nedbryder dig ikke med foragtelig. Selvom den kop te, de bringer dig, føles god i øjeblikket, er den ikke den psykologiske smerte værd, hvis den serveres med fornærmelser, afvisning eller en følelse af forpligtelse. Det er prisen for